Hej og velkommen til min første guide. I den her guide vil jeg vise dig, hvordan du kommer ind på The Pirate Bay på en dansk computer. Du starter med at gå ind på internettet, eller hvad for noget internet du nu bruger. Så her i søgefeltet søger du så hidemys.com. Og så i den her kategori, så tager du den kategori, der hedder Web Proxy. Så her hvor du kan søge, skriver du så thepiratebay.org. Så er du inde på Pirate Bay på en dansk computer. Ja, man kan sådan set næsten på alt derinde. Jeg tager for eksempel i top 100. Og der er link i description til hjemmesiden, så du behøver ikke at skrive det. Og så tager vi også spil. Og så kan du så downloade en masse spil. Her kan du også få Call of Duty Black Ops, hvis du har lyst. Og Sims og Mafia og Warfare 2 Call of Duty, hvis du har det. Ja, det var sådan set det. Tak fordi du så med. Du må meget gerne abonnere og kommentere på min channel. Ses!